Yes, god onsdag. Så har jeg simpelthen været bad. Det tog lang tid, fordi jeg skulle både barbere mig og vaske mig langt. 5-6 dage siden jeg har været bad. Så er jeg rigtig trængt til bad. Jeg har været 30 grader varmt herinde i 5 dage. Så jeg skulle være bad i går. Eller i forgårs, det kom jeg ind. Det er det der varme, det stresser mig. Det stresser mig, og Får mig sådan en mærkelig tilstand. Varme, sådan boble, varme boble. Jeg er træt og sådan noget. Jeg kan ikke forklare det, men jeg kan ikke tåle den varme mere, fordi jeg kommer ind i sådan en mærkelig varme boble, jeg ikke kan komme ud af. Ligesom at være fanget i et varmt og fugtigt drivhus. Så jeg bliver nødt til en gang i fremtiden at få købt sådan en luftkøler. Nu har købt sådan en, så jeg kan få temperaturen ned omkring 20 grader i min stue en gang i fremtiden. Så jeg kan ikke gøre det nu. Gør det fra næste år. Så jeg er bare nødt til at forsøge at fortsætte som nu og få betalt dine regninger, så få betalt regninger, når du er med at bruge penge på kreditkort. Jeg må ikke bare må lægge til at se Netflix et halvt år eller sådan. Så må jeg tage en pause med YouTube et halvt år måske, bare lægge og se Netflix. Lav en video om dagen. Lave en engelsk video om dagen og en dansk indtil forår, indtil der sker noget nyt. Så det kunne vi også gøre. Så yes, skulle lave en video serie der hedder venter på at der sker noget nyt eller et eller andet. Så jeg kan ikke komme ud, jeg har ikke mulighed for at komme ud af den her situation jeg er i nu. Fordi mit liv er blevet fastlåst på grund af, at mit liv er blevet som det er nu, med min økonomi og førtidspension og gæld og sådan. Og mit helbred er også 60 år, jeg er ondt i ryggen og overvægtig og sådan. Jeg har for mange ting og sådan, men jeg kan ikke finde ud af at smide mine ting ud. Så jeg synes, det er lidt drastisk. Jeg synes, det er lidt drastisk at bare smide alle mine egne dele i containeren og sådan. Altså lige, ikke altid, men flest af mine ting. Så gør vi ikke lige nu. Så med det eller andet bliver nødt til at gøre, ellers fortsætter det. Kommer jo ikke til at blive anderledes end det her. Så jeg har nu smidt det meste af det ud. Det der står her. Alt det der står her, hvis man lige bor, der er så en masse sko og sådan noget. Der er ting og sådan noget, men det gider jeg ikke at tænke på nu, fordi jeg har det sygt varmt og sådan. Så jeg er nødt til at bare fortsætte, som du betalte en regning af september og sådan noget. For at købe en harddisk og sådan noget. Men jeg har ikke mulighed for at komme ud af den her situation her, hvor mit liv er fastlåst, og jeg er træt og ingen penge og sådan noget. 30 grader hele tiden. Varmt og fugtigt og sådan noget. Jeg har ikke mulighed for, fordi jeg kan ikke komme væk. Jeg kan ikke komme væk herfra, jeg har ikke nogen penge. Jeg har ikke nogen kørekort. Jeg har ikke nogen penge og kørekort og bil. Jeg kan ikke bare køre væk herfra og et andet sted hen. Til Jylland eller noget andet. Så jeg har haft penge og kørekort, så jeg nok bare forladt min lejlighed. Og flyttet til Sønderborg eller sådan noget. Så er der ikke nogen, der siger, kan du så gøre det her? Man kan også bare gøre, som jeg siger, tage et pause. Jeg er helt over med YouTube og sådan noget, men der er så mange ting, jeg godt vil lave, altså jeg vil gerne fortsætte med at læse om de fly og sådan nogle ting. Så det gør det ikke i dag, så fordi jeg skal lave noget video om ultralight fly på dansk lige om lidt. Så vil jeg læse om min MiG-19 jagerfly, så jeg er nødt til at bare prøve at fortsætte. Så jeg bliver nødt til at gøre noget ved min vægt går op hele tiden nu. Det er vildt, der er gået op. Jeg kan ikke stoppe med at spise.
så jeg kan ikke styre mit vægt, jo. Så min vægt har gået op hver måned, 10 måneder nu. Men altså, min gæld går ned nu, men det kan hurtigt, meget hurtigt ændre. Der er jo bare lige, at selv det går 5 måneder, der står 7.000 på min kasker, det der lige hæver de penge. Hvis jeg bliver tvunget til at hæve de penge der, jamen, så skal jeg starte forfra igen, så både min økonomi er gået i minus helt i bund, og min vægt går op og sådan. Så må de prøve at undgå at gøre det, og de undgår at bruge penge på den kasse. Må bare glemme de penge. Glem de penge på den der kasker det. Men jeg bliver så lige komme igennem de næste mange dage, hvor det bliver så flummert. Nu til at komme igennem de næste mange dage. Jeg har ikke mulighed for at komme væk fra varmen her i mit lejlighed. Jeg har ikke nogen sted at tage hen. Jeg har ikke nogen penge, og jeg har ikke nogen sted at tage hen. Jeg har ikke nogen campingvogn eller både. Jeg har ikke nogen gummibåde eller noget som helst. Jeg har ikke tænkt mig at sætte mig ud. Jeg sætter mig altså ikke ud på en bænk her, hvor jeg bor hele dagen. Nede på torvet eller sådan noget. Det gør jeg altså ikke. Jeg sætter mig altså ikke hen på en bænk hen på torvet. Mange timer hver dag. Så jeg er nødt til at være her.